Hej, herlig situation. Det gode gamle flotte træ her midt i fairway på hole 18. Og jeg skal beslutte mig for, hvad vil jeg her. Vil jeg bare lige slå den hen over bakken og få et nemt slag ind. Jeg har lige chippet den ud af skoven, så jeg føler lidt, at jeg er nødt til at slå den op i nærheden af green, så jeg kan nå at redde min par. Så jeg prøver altså at gå med drawen, og jeg har nappet et 4-jern. Og så forestiller jeg mig, at jeg rigtig gerne vil have bolden til at starte højere om træet. Og så skulle den helst kurve tilbage mod greenen, så jeg får et let næste slag. Jeg forsøger at få min slagflade til at pege der, hvor jeg gerne vil have bolden til at ende. Mine fødder til at pege der, hvor jeg gerne vil have den skal til at starte. Så bliver jeg nødt til at committe mig til det slag her og sende det bedst mulige slag afsted. Jeg prøver. Lige op kort af bunkeren til et lille indspil. God fornøjelse.